kan allerede mærke den. Bare det, at den strejfede. Vi er klar til at sluge. Rød scotch bonnet. Skål, Lasse. Ja. Oh shit. Jeg vil sige det. Den er... Den suger godt i munden, vil jeg sige. Lasse, hvordan har du det? Hvordan er bilen? Ikke så stærk. Puha. Ej, shit. Hele svælget og så ned. Tungen. Shit. Shit, den kommer snigende. Jeg kan godt forstå, at de sidder sådan her. Hvad siger du? Altså, ikke helt så stærkt. Shit. Jeg har forventet et værre bombardement, men jeg tror, den kommer snigende nu. Skal du ikke have noget mælk? Nej. Jeg tænkte, mælk. Det er for tøs, drenge. Må jeg så gerne prøve? Shit. Øj. Det er svært at sætte ord på en. Det brænder. Tungen er lammet. Sveden den havler. Shit. Smag. Var det ikke slemt? Ikke rigtigt. Kan du tænke dig at smage noget af den røde? Nej. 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 Det skal han ikke. Hvad er den der? Hvad for en? En kugle. Få den her. Må også gerne få noget af en kugle. Jeg ved ikke, hvad den hedder, men jeg spiser lidt mere. Det var bare ikke så slemt alligevel. Jeg synes, det smager godt. Skat, du skulle næsten prøve en halv, altså bare for sjov, mand. Du kunne sagtens klare det her. Det er slet ikke så slemt, som jeg har regnet med. Slet ikke faktisk. Nå, venner, den er ikke så slem, den her. Skal vi dele den? Skal jeg smage den gule også? Lige for at køle lidt af. Jeg tager bare det sidste. Må jeg smage bitte lidt af det her? Kan jeg synes smage bitte lidt af den her? Nej. Sådan her. Prøv Lasse. Det var stærkt. Nej. Du er et mandfolk, hvis du gør det. Jeg fik en kerne. Så tager jeg halvdelen af den orange. Lasse, du tager den her på så. Jeg skal have noget mælk. Lasse, hvis du tager den her, så tager jeg den her. Hele den her. Nej, ikke den her. Det er meget stærkere end det, jeg lige har taget. Og lige nu er det... Ja, men den her, du kan godt klare det, fordi den er slut ved at være slut. Du skal prøve det, skat. Skal vi tage den orange også?
Så har jeg taget en af hver. Skal vi dele den her? Kom nu. Lasse? Filmer du stadig? Ja. Mm. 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 Ja. En tilbage. Den tager vi ikke. Hvis du tager den der, så tager jeg den der. Nej. Nej. Er det ikke en god handel? Nana, hvis du tager den her, ikke? Nej. Så tager jeg den her. Jeg synes allerede, den grønne er stærk. Ind i munden med den så. Allerede Du skal bare, nu har du pillet på den, så må du ikke pille dig i øjnene eller noget. Og den grønne var... Jeg kan bare mærke, det er grønne lige nu. Den se er her. mega stærk. Det kan jeg også. Lasse, du tager den der, så tager jeg den her. Nej. Kom nu. Det er kun den der lille. Den her. Så tager du den der. Kom så. Kom så. Tag lidt af den. Nej, det hele, så tager jeg den her nu. Jalapeño er så stærk. Skat. Spiger på min tunge. Skat. Det virker ikke at tage 3 glas mælk. Det smager sgu godt. Undskyld. Jeg må ikke tage noget mælk tilbage. Hvad siger du? God. Den kan mærkes på tungen. Ja. Kan du smage et lille stykke, skat? Come on. See you.